Så der er YouTube, og velkommen til den her video. Jeg vil bare lige hurtigt sige, at der ikke kommer så mange videoer. De er syg. Det er ikke slemt, jeg er bare forkølet, så jeg er ikke sådan... Og jeg vil bare lige fortælle noget. At man skal sådan... Altså, der foreslår, at jeg laver en Ask Ismar. Og det er, hvor I spørger mig. I kan spørge mig over YouTube. Og så skriver det i kommentarerne, og så kan jeg så svare på dem. Men jeg ved ikke helt, jeg har ikke fået så mange kommentarer, så... Ikke rigtigt, nej. Men jeg vil sådan... Jeg vil bare rigtig gerne have nogle flere subs og likes, men ja, det har jeg ikke så mange af. Men jeg håber, jeg får nogle i fremtiden, så ja, det er bare lige det. Kingdom Rush, det kommer der om et stykke tid, fordi jeg er lige i gang med at forberede Don't Starve. Det kommer snart. Ja. Så ja, jeg tænker også på World of Warcraft. Men der er 2 grunde. Jeg hader spillet. Og jeg er træt af at betale hver måned bare for et eller andet spil. Så jeg ved ikke helt. Men det var bare lige den nyhed. Ja. Ses YouTube. Hej hej.